Så er vi nået hjem til min mor. Og goddag alle sammen. Jeg har ikke sagt hej nu. Lad os begynde på dagen. Vi starter stille og roligt ud med lige at skulle ind lige og slappe af lige og redigere. Det er tidligt om morgenen, og jeg skal lige ind lige og slappe lidt af. Og så må vi finde ud af, hvad vi skal have videre derfra. Jeg tror, jeg skal få ryddet lidt op og sådan noget. Nu har jeg ikke været hjemme i noget tid, så du har vist lidt rodet, da jeg smuttede derfra. Så lad os få gjort det. Hej. Jeg har været over og afmeldt med vores blad vagtsomme. Om det er Jehovas vidner, om det er kristne eller nogen andre tro, så skal man ikke komme og brække sig ud i folks mund med det. Nå, jeg er i gang med at rydde op inde på værelset herinde. Det ser rigtig godt ud lige nu. Det ligner mere lort, end da jeg startede. Der er godt gang i den. Jeg skal rydde endnu mere op. Vi ses om lidt igen. Fuck, man. Jeg er næsten lige vågnet. Klokken den er sådan halv 8. Jeg har lige fået det at spise, og sådan noget. Jeg var sindssygt sulten, hvor jeg bare sad bare sådan, fuck, hvad fanden er klokken, man. Så jeg bare såret, jeg har. Ja, jeg kan ikke. Jeg vender lige tilbage om lidt igen. Jeg kan ikke bare slutte bloggen sådan der. Så må vi finde på et eller andet at lave. Over en zoom den. Jeg vil lige sidde og, jeg tror lige se noget YouTube og lige komme til mig selv. Agtigt. Så ja, vi ses lidt igen. Så kører vi! Så jeg har lige filmet et spørg Kasper video. Jeg vil lige så godt lige blogge det nu. Jeg kigger, lige nu har jeg sat monitoren her til, det kan I ikke se, men jeg sidder og kigger ind, det ser sindssygt dumt ud. Og så har jeg sat lys op og det hele, og så sådan en lille pejs, der kører her bagved. Men den video, den kommer nok ud lige om, ja, jeg ved det ikke, der går lige lidt tid, jeg har lige lagt to videoer ud, næsten lige efter hinanden. Så ja, den skal jeg i hvert fald lige redigere og sådan noget, og så ja. Så fik jeg sgu lavet noget alligevel i dag, selvom jeg faldt i søvn lige pludselig. Men jeg har begyndt at redigere det video, jeg lige har lavet. Hej alle sammen, jeg sidder og redigerer klokken er 2. Jeg burde egentlig være i seng nu, så jeg tænker, at jeg var i seng nu. Jeg håber, I nåede at se med på den her kort vlog. Før man mærkeligt, at jeg faldt i søvn, da jeg lavede lidt skulle lige en foodie, jeg gjorde. Men jeg håber, I nåede at se med. Vi ses i morgen. Hvor jeg forhåbentlig får ryddet det der værelse helt færdigt. Men ja, vi ses. Jeg håber, I nåede at se med. Hej.